tip bill. It's going to be seeing that. Nu kan jeg se den. Den ligger lige her i kanten. Nu er solen også lige ved at gå ned. Jeg ved ikke lige præcis, hvad klokken er. Men nu har jeg fået brækket dyr, og på vej hjem med det. Nå, som I godt kan høre, så er min kondi ikke helt i top. Så nu tror jeg, jeg vil slippe det her op til bilen.